dejligt. Så går vi her ned i kælderen først. Ja. Men der vil lige på Ole. Herned. Ja. Kan I lige se? Går vi ned under jorden? Ja. Og I se lige det akvarie med fisk i. Hejle. Og I se den store der. Hva? Og den lille. Hva? Prøv at se, der er to store. Ja. Og en lille, ja. Ej, hva? Ej, en lille fisk. Kan man kigge ind i akvariet? Flotte fisk, Vejle. Ja, prøv at se den der. Ej, en kæmpe en, hva? Ja, og en lille en. Koralrev. De der blomster der, det er koralrev. Ja. Skal vi gå her ind ved siden af hende? Kan vi gå her ind og kigge? Kan I se, der er en søstjerne? Og en stor en. Og en lille orange en. Ja. Prøv at se, en med vinger. En med vinger, ja. Det hedder finner. Jeg ser lige den. Og bruger den vingerne til at svømme med. Prøv at se, de vil gerne. Prøv at se en anden fisk. Ja, hvor flot det var. Hov, kan vi gå herind? Går vi videre? Der kan jeg ikke lige se, om der er nogen fisk. Tror du, der er en? Kan du se en? Nej. Nej, jeg kan heller ikke se nogen. Nu er der ikke nogen fisk. Det kan være, den er taget på ferie måske. Herovre. Prøv lige at se dem der med kæmpe store pigge. Prøv at se. Stor, kæmpe æg med nogle ordentlige flagre på. Man må ikke røre med den pikke æg. Ej, de må ikke røre med pikkene, vel? De svømmer udenom. Prøv at se der. De har en hovedpære. Ja, de har en hovedpære. Prøv at se den hovedpære. Gemmer den så bag stenen der. Må jeg kunne se. Se nogle lange pigge. Prøv at se der. Ja, og så lyser den. Prøv at se den bevæger sig. Så du det? Også den der. Ja. Der ligger noget ved den. Ligger der noget ved den? Lange muskelskaller. Tror du den der runde en, tror du det er et øje? Så kan den måske se os. Ja. Du må ikke røre ved den. Ej, man kan godt røre ved glasset her, men ja, men man kan ikke. Det er en kæmpe stor en. Kæmpe stor en. Ej, der var også en stor en. Ej, hvor. Nogle store nogen. Kan vi lige herover kigge? Herover. Prøv at se de der.
Ej, man kan kravle op for det hele. Prøv at lige se, er de sjove? Se den. Ordentlig stor en, hva'? Ej, Iva. Prøv at se den. Og en kæmpe mund, den har. Og den kan bide fingrene af. Tror du, den kan bide fingrene af? Ja. Fra taget har I det. Den er alt for stor. Kan se, de er nærmest oppustet. Prøv at se den. Skaller til den. Øj, muslingskaller. Mm. Ligesom på stranden. Prøv at se den. Øj, se den. Har muslen i. Prøv at se den. Har noget i sig. Ja, den har noget i sig. Mm. Den vil gerne tage muslingskaller ud. Kæmpe store en, hva? Prøv at se en stor en. Stor. En, prøv at se en med en pigge på. Og med pigge på? Den må man ikke røre med den der store lille en. Prøv at se en, der vil dybe ned. Ja. Prøv at se en, der kom. Ja, godt nok mange fisk i, hva? Skal vi se det næste herovre? Kom, hvad er vi? Og der var nogen med prikker på, hva'? Der var nogen med prikker på. Og den svømmede hurtigt. Og se, den svømmer langsomt. Og den svømmer langsomt, ja. Prøv lige se den der med. Prøv at se, den ruller i den her farve. Prøv at se, de har mad der. De har mad der. De har mad, ja. Prøv at se, de har smidt af. Prøv at se, ja, er det sjovt. Prøv at se, de har smidt af. Ja. Må hun lave video af den, ikke? Så kan du kigge på det bagefter. Når du kommer hjem, min mus. Ja. Prøv at se, en lille fisk der. Og en lille fisk. Skal vi kigge den næste? Skal du derop? Ja, der. Prøv at se, der er en derovre. Det kan vi nok ikke. Ja, det er okay. Så skal vi holde ind. Prøv at se den. Prøv at se, det er så stærkt. Ja, flot, hva? Ja. Øj, der kom den store. Ja, kæmpe store. Kan vi ikke? Skal vi så prøve at gå derind? Ja. Der var lidt godt, hva'? Ej, se, hvor man går her. Okay. Vil du kigge der? Skal du kigge der? Øj, hvor den store vej, Elias. Kan vi kigge på nede? Ja, det er herovre. Hvor er de store, hva? Prøv at se, den der kan vi få fingeren af. Ja. Den kan vi samme ej. Prøv at se, den har nogle glasene. Det hedder en. De har barn. Prøv at se, den bare kæmpe en. Prøv at se, den dernede, den har en finne som hale. Ligesom en havfrue. Jeg kan ikke kalde den meget store. Det hedder en havfrue. Det hedder ikke havfrue. Jo. Anden en. Når den hedder en anden en. Mm. Kan se. Det er ligesom en havfrue med finden der. Mm. Ja. De er ikke så lange. Prøv at se en. Kæmpe store nogle. Piratfisk, der kan bide fingrene af. Prøv at se der. Ja. Prøv at se. Prøv lige se, ja. Ej, hva? Skal du lige se den her?
Vi kan gå arren herinde. Men den er nok ikke lige derinde lige nu. Som det her deroppe. Og prøv at se, den ligger deroppe. Ja. Prøv at se, der ligger en stor missekat. Ja, vi finder en anden. Vi kan se her. En levende en, ja. Okay, små fuldstændig. Ja. Åh, oh, det er drømme! Prøv lige se. Kan man se her? Er det krokodille? Jeg tror, der er krokodiller. Der er ikke lige krokodiller her, vel? Ja. Ja. Kan jeg også kigge på de små fisk? Ja. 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 Kommer du? Og kan man kigge ned? Ja. Og kan man... Ja. Og slutte benet. Øj, hvor den larmer, hva'? Ja. Og skal vi lige... Kan vi gå derhen? Ja. Hvad tror du, der er herinde? Nej, jeg kan heller ikke se nogen. Vi må gå lidt videre og se. Ja, vi må ikke gå derind. Der er lukket. Der er ikke lukket derovre. Ej, der er ikke lukket der, nej. Ja. Skal vi ind her? Går vi ned her? Prøv at se, det er ladefald der! Ja. Ej, prøv lige at se, hvad der ligger dernede. En krokodille! Ja, en kæmpe krokodille! Og den ligger helt stille. Ja. Stille, prøv at røre ved den. Ja, man må ikke røre ved den, nej, det er rigtigt. Hvorfor? Og den er meget farlig, ikke? Og det kan man godt sove det. Prøv du det? Okay. Man ved aldrig med de der krokodiller der. Ja, det gør de nemlig. Og så lige pludselig, så bevæger de sig. Skal vi gå op her? Ej, man må ikke røre ved den, vel? Hvorfor? Man må ikke æde den. Nej, man må ikke æde den, nej. Hvorfor? Ja, det er fordi, de er meget sky, ikke? Men de er flotte, ikke? Hvorfor de er sky? Ja. Må jeg gerne komme derind? Ja, må godt komme herind. Gør det lige. Ja, vi så aben. Lidt skuffet over, at man ikke måtte af den. Ja, ja, det er det. Jeg kan se den store krokodille hernede, eller? Kan se, gå herhen og kig. Kan du se, den ligger dernede? Ja. Det er godt varmt. Ja, det er. Okay. 23, skrev de.
Hej, hej. Hvor er der ikke der nu? Ja, godt at vi skal længere op så. Kom gerne, kom ind. Ja, går vi ind her. Kom gerne gå derind. Ej, man kan ikke komme derind. Hvorfor en dør der? Det er deres hjem, ikke også? Det er dyrenes hjem. Jeg vil gerne have trappen. Jamen, det er der, vi kommer fra, lige skat. Gå den her vej. Vandfald. Og vandfald, hva'? Og se fint. Og der løb fuglen. Ja. Skal vi gå derind? Prøv at se, Elias. Prøv at se derop. Gud, så er det nu. Aha. Må jeg gerne stå her? Nå, det er op og stå. Aha. Prøv at se, den har en spise der. Ja. Den har en spise. Og se en lang hale. Prøv at se en lang stige her. Ja. En lang stige. En lang stige, ja. Prøv at se en lang stige her. Prøv at se, den har en ven der. Ja, den har en ven, ja. Og to af dem. Prøv at se, de har meget fra skridt der. Ja. Ja. Papegøjer. Måske der er nogle papegøjer et sted. Skal vi lige kigge ned? Ja. Ikke nogen. Prøv lige at se de der store fugle dernede, eller? Ja. Prøv at se, de har lang hals. Ja, mega lang hals. Prøv at se, hvad de hedder. Hvad de hedder. Ja, hvad de hedder. Jeg tror, de hedder en strus. Ja. Jeg må gerne gå ned ved den. Ja, vi kommer der ned, ikke? Skal jeg prøve at gå op her? Ja. Ja. Skal vi holde i hånden? Det er lidt farligt. Er det lidt farligt? Ja. Prøv at se strusserne. Prøv lige se. Vi skal komme ned til dem. Skal vi komme ned til dem? Ja. Der er krokodiller. Krokodiller, ja. Ja. Vi passer rigtig godt på, ikke også? Ja. Øj, hva'? Skal vi prøve at gå over her? Ja. Skal du gå selv, eller skal mor komme med? Skal mor komme med? Skal du holde i siderne, skat? Ja. Så går vi stille og roligt over.
Og er du modig, lille mus? Hvor var du bare sej. Sådan der. Og kan du lige holde mig i hånden igen, skat? Ja. Ja. Så stille og roligt også, så mor kan følge med. Ja. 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 Man kan godt glide, ikke også? Så man skal gøre det stille og roligt, ikke? Så ikke en skrab af den fugl, hva'? Ja. Ja, ja. Du er godt ned til strussen. Jeg tror, vi skal den her vej, så. Ja. Så skal vi den her vej igen. Ned her i den der vej. Man må ikke æbe dem, Elliot, vel? Du kan se fuglene der. Man må ikke æbe strudsene. Hvorfor? Ja, det er de ikke lige til. Prøv at se dem. Ja, prøv lige at se dem. Prøv at se, den har en lang hals. Ja, en lang hals. Hvor er den flot, hva'? Ja. Den har en ny øje. Ja. Den går med os. Ja, den går med os. Ja. Ja. Nej, vel? Men børnene er lige meget bedre til sådan noget. Ja. Oh, der kan vi ikke komme ud. Det er kun for dem, der arbejder her lige skat. Skal vi prøve at se, om der er nogen herovre? Kom op. Kan du se dem? De er sorte med gule streger. Ja. Ja, man kan ikke røre ved dem, for der er glas på her. Hvorfor må man ikke røre ved dem? Ja, man kan ikke røre ved dyrene her. For der kommer mange mennesker og kigger på dem, ikke? Så man kan ikke røre ved dem. Men man kan kigge på dem. En sommerfugl. Og ikke tamponen. Prøv at se, den er meget. Hvor er den flot, hva? Prøv at mærke ved din sko. Skal vi prøve at mærke ved den? Forsigtig, ikke? Og vi skal se. Ej, hvad er det? Den kunne flyve. Den kunne flyve? Åh, flot, hva? Vingerne går væk. De kan så gå af vingerne. Ja, de kan gå af, ikke? Så man skal være forsigtig, men du gjorde det rigtig godt. Prøv at se strussen der, du vil ned og kigge på. Du vil komme. Prøv at se, den er meget lang hals der. Ja. Meget stort gab.
fordi det er Halloween. Prøv at se. Ej, ja. Prøv at se der. En skildpadde, ja. Den har været der, du der. Ja, der er mange skildpadder. Prøv at se en der. Gået ind i hus. I hans hus, ja. Prøv at se en der. Kan du se den der lille bitte fugl der? Den der har... Det ser her. Øj, det er med det der. Ja. Jeg tror, det er en vogn, som vi ser en præger på. Ja. Det er alle fugle. Ja. Den der lille fugle, den spiser slanger. Hvorfor? Jamen, det er det, den godt kan lide at spise. Så spiser den giftige slanger. Hvorfor? Den også ligner på lidt varme, den fugle der, tror jeg. Ja. Men den der fugl der, den spiser giftige slanger. Hvorfor så? Ja. Det synes jeg er lidt imponerende. Altså. Det må man sige. Ja, skal vi videre? Ja, vi må ikke gå derop, skat. Det er fuglenes sted. Ikke? Ja. Det var der, vi havde været, ikke? Så kan vi gå tilbage igen. Ja, det er sådan. Hvad er det dernede? Ja, vi kan vide, hvad der er dernede, hva'? Det er muldvarpehuller. Ja. Er du se det? Muldvarpehuller. Ind i grotten, ja. Hej. Er det spændende? Ja. Kom igen. Jeg går op i trappen igen. Der er trappen igen, ja. Det var godt. Ja. Ja. Og, ved du hvad? Jeg tror, vi kun kan gå en vej, den her. For det er kun nedad. Øj. Her kan vi prøve at gå den her vej igen. Her kan vi komme udenfor. Kan du se krokodillen? Ja. Og den der oppe, ja. Sådan lige op. Og se der på taget. Han er lidt stødt lige. Ja. Og se lige, Elian. Se krokodillen. Ej, hva? Ja, for søren. Ja. Ja. Vi kan lige se, hvad hun lavede. Ja. Ej, jeg kommer nu. Jeg kommer nu. Nej, det kan man ikke. Prøv at se den der lille fugl. Med rødt næb. Prøv at se, der er på. Thank you.
rigtige hakke. Ja. Og sidder de rigtige og kigger ned i vandet. Og tænker over, hvilken fisk de skal fange. Prøv at se derovre, Elias. Der sidder en abe. Eller to. Prøv at se en slange. Ja. Og prøv, skal lige holde mig i hånden, skat. Ja. Fisk. Og en fjer, ja. Se den der kæmpe havfrue, Elliot. Det er ikke en sådan en lille. Prøv lige se, hvor stor den er. Ja. Kan du se den? Kæmpe havfrue. Ja. Ja, man kan ikke gå derind, skat. Det er kun for dem, der arbejder her. Prøv at se, nu ligger jaguaren og sover. Ja, den er nok blevet træt. Kan du se den? Den ligger oppe på køjesengen. Ligesom dig og August har. Der ligger den øverst op. Ja. Prøv at se en kæmpe globus. Skal du prøve at dreje rundt på den? Ej, ja. Kæmpe globus. Og smart. Skal vi finde Danmark, Elliot? Der, hvor vi bor? Skal jeg se. Den er helt heroppe. Sej globus, hva'? Den er noget større end den August og dig har derhjemme. Okay. Nå. Så må vi finde udgangen et andet sted. Ej, hva? Kæmpe store piratfisk.
Ja, det dryppede lige. Ja, man kan ikke nå dem, vel, fordi de der, de spiser kød. Hvorfor? Hvorfor? Ja, det gør de bare. Men de store havfruer, de spiser salat. Hvorfor? Ja, sådan er det bare. Sådan er det bare. Finde udgangen, ikke også, skatmus, så vi kan komme udenfor. Der kunne være nogle dyr udenfor, vi kunne kigge på. Ja. Okay. Så går vi igennem her. Der står ensrettet alle steder den her vej. Så går vi den vej. Så rækker den op der. En kæmpe en, hva'? Ja. Ja, du skal lige over kigge. Ja, den har en ven der. Ja. Og en træ. Jeg kan faktisk med hovedet der vælge. Ja. Fisk der. Og en fisk der, ja. Hvor kan en fisk på min næ? Det er nok det, jeg mindst vil med. Ja. Der kom lige en fisk på mig. Der kom der lige en dråbe på din næse. Ja. Ja. Og en kæmpe stor anacondaslange, hva'? Prøv at se en fisk der. Der er også fisk der. Der er også fisk. Se, den bevæger sig, hva'? Den kan gå over. Så gerne ud igen. Gerne ud igen, ja. Hvad for en vej, vi skal gå? Jeg ved ikke, om man helt skal... Ja. Ja. Det er vist flagermuset, halløj. Om man skal den vej for at kunne komme ud, eller om man bare kan... Fordi vi skal ud, hvor vi startede, nemlig. Og jeg tror ikke, jeg kan finde den anden vej, altså med alt det her ensrettet, og faktisk, så kan det godt... Ja, jeg tror, det bliver lidt for vanskeligt at finde vej den anden vej. Det må jeg bare indrømme. Ja. Kan du den her vej? Ja. Prøv at se lige de der alger. Gælpadder. Ja, de ligger oven på hinanden. De ligger på et træsko. Ja. Prøv at se. De svømmer. De der. De svømmer helt så meget. Ja. Og skal lige holde mig i hånden. Ja, der var ikke noget inde. Jeg tror, det er meningen, man skal gå ud over, for man kan ikke komme rundt den anden vej. Så det kan vi ikke, simpelthen. Så går vi ud samme vej, som vi kom. Og flagermus, ja.
Godt nok varmt herinde, var jeg lige. Åh. Så får du ikke sætte dig ned, skat. Nej. Kom gerne med bagte. Den her rock. Går vi op ad trapperne igen? Skal vi så lige spritte af her? Kan du nå? Ja. Skal vi se, vi skal gå den her vej. Fordi man må ikke gå igennem restauranten. Man skal gå op ad her. Og så skal vi udenfor. Så skal vi finde vores jakker. Ikke? Som vi har nede i tasken. Kan du lige blive her, og så tage din jakke på, så tager du din taske af, så du kan få jakke på. Ja. Du skal lige blive her, Elia. Det er mor lige din. Holder du fast på ærmet? Ja, godt, skat. Og den anden der. Så fint, skat. Og skal vi lige lyne? Mor lyne. Ja. Og så skal mor også lige have jakke på, eller? Og du skal have taske på. Er den lidt sjov, den der? Herude, jeg tænkte, vi kunne, når vi havde gået rundt, så kunne vi sætte os herude og spise, måske. Elia, kan du lige tage taske på? Det var godt, skat. Ja. Så kan vi gå ud og kigge, skat.